Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco. Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej, så Pando. Goddag, Bing. Der er en, der har travlt. Miau. Bing. Er du okay, Bing? Ja. Han er okay. Væk. Rundt om hjørnet i ro og mag skal Bing hen i parken i dag. Hoppe til! Her, pas på, at han ikke bliver væk. Tak, Flop. Flop, hoppe til, vil gerne se ænderne. Okay, lad os gå derhen. Woosh! Se, det ænder hoppe til. Rap, rap. Flop, anden sag, rap, rap til Hoppety. Måske siger de goddag, Bing. Rap, rap. Hoppety siger også goddag til dem. Ah. Farvel, ænder. Hvor skal vi gå hen nu? Hoppety vil gerne hen til... hen til karusellen. God idé. Lad os gå derhen. Woosh! Åh, træd nu ikke i hundebanen, Bing. Nu må du ikke træde i hundebanen, Flop. Åh, nej da. Karusellen! Vil du ikke skubbe os, Flop? Okay. Holder I godt fast? Yep. Wee! Hurtigere, Flop! Juhu! Og hoppe til gang af nu. Okay. Sådan der. Hoppety blev helt rundtosset. Nå da. Kom så, Hoppety. Jeg kan se Ammas hus heropfra. Hun er ude i haven, Flop. Amma! Hallo? Vil du gribe Hoppety, Flop? Ja. Okay. Woosh! Ja. Så er det dig, Bing. Okay. Whee! Værsgo. Hoppety. Amma vinkede ikke til mig, Flop. Jamen, måske hørte hun der ikke, Bing. Hoppety siger, at han gerne vil over at sige hej til Amma. Jamen, så går vi derhen. Hoppety! Glem nu ikke... Hundebæn. Flop, nu trådte jeg i hundebæn. For søren. Hop derover, så ser vi på det. Hop, hop, hop. Det var faktisk heldigt, at Hoppety ikke også trådte i den. Ja, det var det. Det er bare så klamt. Bare rolig, Bing. Det gør ingenting. Lad os gå over til Amma, så kan vi vaske skoene. Okay. Goddag, Amma. Ah. Amma, jeg har trådt din bæ. Jamen se, hvem kommer der? Ja, det lugter godt nok fæl. Kom du med herover, så vasker vi din sko, så den bliver ren igen. Bing? Hvad var det, du havde så utroligt travlt med, siden du ikke så hundebanen? Hoppety og jeg så dig op for rutsjebanen, og vi vil hen til dig og sige goddag. Er det rigtigt? Jamen, så må vi jo hellere sige goddag, ikke? Goddag, Bing Kanin. Goddag, Amma. Og du skal også sige goddag til Hoppety. Hvor er Hoppety? For søren. Jeg har ham ikke, Bing. Det har jeg heller ikke. Hvor er han, Flop? Hvor er Hoppety? Det er okay, Bing. Hoppety sidder og venter på dig et sted. Vi skal bare lige finde ham. Jeg vil have min Hoppety. Jamen det er okay, Bing. Du skal bare fokusere og prøve at huske, hvor du gjorde af ham. Okay. Godt. Nå, kan du huske, hvornår du sidst havde Hoppety i parken? Nej, jeg kan ikke. Heller ikke, selvom jeg fokuserer, Amma. Bing, prøv at tage den her gunkogle og lad som om den er Hoppety. Hvorfor? Jo, den hjælper dig måske med at huske præcis, hvad vi har lavet. Selvfølgelig. Okay,
Hoppet, I elsker at komme med i parken, ikke også? Jo. Hvad gjorde I allerførst? De gik hen for at se ænderne, og Hoppet sagde rap rap. Det var godt husket, Benkanin. Og hvor gik I så hen? Hoppet ville gerne prøve karusellen. Åh, oh, og jeg skubbede jer. Og vi kørte rundt og rundt, og Hoppet blev helt... Du gør mig helt svimmel. Og så vinkede jeg til dig, Amma. Og Hoppet ville gerne over til dig og sige goddag. Og så løb jeg og trådte i bagen, og det var ad. Og så hoppede vi over til bænken. Nemlig. Flop! Jeg lagde Hoppet på bænken. Ah, selvfølgelig. Jamen, så venter han nok på dig der. Hvad venter du på? Kom så, Flop! Jeg kommer, Bing. Held og lykke. Hoppet. Åh, han er her ikke, Flop. Hvor kan han være? Jeg lagde ham der. Og hvad gjorde vi så? Vi gik hen til Amma. Hey, hvor skal den grænkogle hen? Den er på vej herned. Der er Hoppet! Hoppet! Der var du. Hoppet, du blev væk, men nu har jeg fundet dig. Hoppet er glad for, at vi fandt ham. Det er jeg også, Benkanin. Lad os gå hen og sige det til Amma. Lad os det. Hej. Hoppet og jeg legede i parken, og så blev Hoppet væk fra mig. Jeg elsker Hoppet, og jeg troede, at han ville være væk for altid. Men så sagde Amma, bare rolig, og så fokuserede jeg og huskede på alle de forskellige steder, vi havde været. Og sådan fandt vi Hoppet igen. At finde Hoppet, det er en ting for Bing. Og bliv nu ikke væk igen. Han siger okay.